Er du træt af, at din vandballon altid springer, og du aldrig kan bruge det igen? Her er, hvordan du gør. For at gøre det, skal du bruge en vandballon, en vandhane og en dut, den kan komme på. Og så viser vi, hvordan du gør nu. Vi starter med at se, om vi kan vælte den her. Det kunne vi. Så fylder vi igen. Kan den vælte en hund uden en flaske? Med en flaske? Det kunne den ikke. 5 likes for part 2. Her er en eksplosion. Like og subscribe, eller kører ned. Jeg mener det. Jeg kommer og kører ned. Jeg er farlig. Jeg kommer og kører ned. Jeg mener